fraught with confusion. Repair Guide DK, subtitles in different languages. Hej alle sammen, velkommen til Repair Guide DK. I 2022 i august måned, altså omkring en 7 måneder siden, lavede jeg en video på de her Aqara gardinrobotter, Curtain Driver E1. Fantastisk produkt. Det har virkelig kørt fantastisk. En af ulemperne ved det her var, at man var nødt til at købe Aqaras E1 USB Zigbee hub eller en M2 eller noget tilsvarende for at få det her til at køre. Man kunne godt få Alexa til at køre, men det krævede så, at man var på den amerikanske server. En masse bøvl, og man kunne ikke få Homey til at køre med det her. Det er der nu lavet om på, for der er lige releaset en driver, version 1.7 fra Homey. Så 7 måneder efter burde jeg altså kunne få mine Aqara gardinrobotter ind i Homey i dag. Og de fås både til rail og til stang, som jeg har. Det er jo sådan en IKEA-stang, som jeg har sat sammen. Jeg har købt 2 af dem, og så sat dem sammen for at skabe det her setup, så du ikke har en pind imellem. Jeg linker til videoen, den oprindelige video, ned i beskrivelsen, og jeg linker også til robotterne ned i beskrivelsen. Jeg har købt dem hos ProShop, og de koster 650, små 700 kroner. Fantastiske. Jeg var jo så nødt til at købe 2 af dem, fordi jeg har sådan en gardin, der skiller på midten. Hvis du har et langt gardin, så kan du nøjes med at købe et styks. Vi skal have de her robotter på Homey i dag, så det har jeg tænkt mig at vise jer, hvordan man gør det, fordi der er lidt trick omkring installationen, men jeg skal nok vise jer det hele. Men nu vil jeg ikke vise jer installationen af dem her, dem kan I se i den anden video, men de sidder altså her bag mine gardiner. Så jeg holder lige den lille knap inde i 5 sekunder, 6-7 sekunder, indtil den siger bip. Der fik vi et langt bip, så vi kan tilføje den inde i vores Homey. Vi går ind i Aqara, Curtain Driver E1, opret forbindelse. Og så hører vi lige, om vi får noget confirmation. Enheden tilføjes. Sådan der, så er den tilføjet. Så skal den kalibreres, og der kommer så lige det besværlige. Man skal gå ind på den, og så har vi den her. Jeg vil ikke begynde at køre med den her. Man går op i tandhjulet, og så vil man tro, det var under avancerede indstillinger. Det er det ikke. Man skal gå ned i vedligeholdelse, og så skal man altså autokalibrere. Og fordi jeg har gardin 2 robotter, der lukker på den her måde, så er jeg altså nødt til at sætte hånden på herop for at stoppe gardinet. Så vi siger autokalibrering til start, og så fik jeg en fejl. Hvis du får en fejl, så tryk lige på Lock Device Hooks, selvom de er låst. Så kan jeg høre den knære lidt derovre. Sådan, og jeg får nogle bip. Så holder jeg en hånd og trykker start til autokalibrering. Får jeg nogle nye bip, og så kører vi. Så kan den ikke komme længere, og så skal jeg jo så vælge, er mit gardin fully open, eller er det fully closed? Og det er fully closed. Og så kører den simpelthen tilbage. Og så er det, så fik jeg lige confirmation bip, så er det gardin altså sat op. Så nu går jeg lige ind og kalder det her højre, så jeg ved, hvad side vi er i. Det er højre i forhold til, at jeg står nede for enden af sengen og kigger på mine gardiner. Jamen, det var jo nemt nok. Så lad os lige tilføje det andet, nu når vi er i gang. Aqara og Curtain Driver. Så holder vi lige den her knap inde. Sådan. Opret forbindelse. Fortsæt. Og der skal jeg også sætte min hånd op for at stoppe gardinet. Så har vi gardin her. Så lad os gå ind på den og lige kalde den venstre. Sådan der. Og så går vi lige tilbage. Under vedligeholdelse. Auto kalibrere. Holder en hånd på midten.
hvis ikke jeg får en fejl. Det gjorde jeg der, så må vi lige sige lock device hooks. Så er den klar til kalibrering. Og fordi den kører modsat, så er jeg altså nødt til at sige hernede, at nu er mit curtain fully open. Så der vælger jeg 2A-funktionen i stedet for. Og så skal vi lige have den til at stoppe her. Så er det gardin også kalibreret, så den ene side er altså 2B, og den anden side er 2A. Så nu burde jeg faktisk kunne sige, at den skal åbne helt. Og så kan vi gå tilbage til det andet gardin, vores højre side her. Og den står allerede til fully open. Jamen så kan vi sige fully close. Og vores venstre side, fully close. Og så kører gardinerne. Det er sådan, du sætter Aqara robotterne op i Homey. Og så kan vi jo skabe en masse fede flows. Lad os lige prøve at lave et flows, for jeg har den perfekte dims til lige præcis sådan nogle gardiner her. Her har jeg en Xiaomi lyssensor, nok et af de fedeste og mest stabile produkter overhovedet, jeg har prøvet her. Jeg bruger det blandt andet til at tænde mit havelys nede i haven om aftenen. Når luminansen, altså lysniveauet, falder til et vist niveau, så aktiverer den her et flow. Lad os bruge den til vores gardiner. Så lad os gå ind og, nu putter jeg den i lommen, så der ikke er noget lys på. Og så lad os gå ind og lave et nyt flow. Så er vores gardiner åbne. Lad os gå over et flow. Lave et nyt flow. Når Aqara lyssensor soveværelse, som jeg så altså har i lommen nu, når luminansen bliver større end, og så tager vi lige og skriver et tal her, vi siger bare 50, der må man jo så lige måle sig frem til at finde ud af, hvornår at man vil have gardinerne til at lukke i forhold til lysniveauet. Vi siger 50, hvad skal der så ske? Når lysniveauet stiger, jamen så vil vi gerne have Aqara curtain driver højre side, vil jeg godt have indstillet positionen til lukket. Det er så 0% OK. Og jeg vil også gerne have indstillet Aqara venstre side til 0% OK. Gem. Så lad os lige gå over på lyssensoren her. Den har jeg liggende hernede i en lille folder. Der kan I se min lyssensor i haven, og I kan se min lyssensor i soveværelset er på 1 lux, for jeg har den i lommen. Lad os prøve en gang at se, hvad der sker, når jeg nu tager den op af lommen her, og den får lys. Bum. Så blev der mere end 50 lux i RepairGuide.dk's soveværelse, og så får vi simpelthen lukket gardinerne. Skal vi lige lave det sidste flow, der siger, at hvis ikke der er noget lys herinde, så må gardinerne gerne åbne. Så lad os gå tilbage til Aqara-sensoren. Den har vi lige der. Lyssensor i soveværelset er på 79 lux. Så putter jeg den i lommen. Ser vi lige på sensoren, at den skulle gerne falde, når den bliver under 10. Så gør den der. Altså, hvor svært kan det være? Fantastisk. Det er super fedt, at det her virker i Homey nu. Nu kan jeg pille den her Aqara E1 Zigbee hub fra, som jeg har været nødt til at bruge for at kunne styre de her gardiner. Det behøver jeg ikke mere. Der er links til de her robotter nede i beskrivelsen. De fås både til stang, som jeg har, og så også, hvis man har det her track, hvis man har sådan nogle små øjer, der kører i sådan en gardinstang. 650 kroner, 675 kroner eller sådan noget ude hos ProShop. Virkelig, virkelig fedt produkt. Og nu virker det altså i Homey. Kan I have det godt? Vi ses snart igen. Hygge. Hej hej.